Gentlemen! Det er min fornøjelse at hilse på mig! Jeg er selveste, den eneste, den helt fantastiske præsident, Feltmarschall Idi Amin! Men kald mig bare for Ort! Det er mit mellemnavn! Idi Ort Amin! Jeg er genial! Jeg kender klokken! Når den store arm på klokken hænger nedad som halen på en bavian, og den lille arm står et helt andet sted, og den tynde røde arm farer rundt hele tiden, så går klokken. Jeg er verdens populæreste mand. Alle griner af mig, og hvorfor? Fordi jeg er så morsom. Hele verden brækker sig og griner bare, at de hører om mig. Men det er ondsindede rygter, der siger om mig, at jeg ikke kan skrive. Det er forbandet løgn. Hvordan skulle de ellers kunne skrive under på alle FN's russo-russo-russo-tolutioner? Jeg sætter blot to krydser. To fine krydser. Et stort kryds og et lille kryds. Jeg har fået UG-krydser ved Ugandas Universitet. Og når de så spørger mig i FN, hvad betyder det store kryds, så svarer jeg værdigt Idi Amin. Og når de spørger mig, hvad betyder det lille kryds, så svarer jeg lige så værdigt Dr. Phil. Jo, min underskrift gælder alle vegne. Også når jeg er på bordel i New York, så er det kryds og bolle. Der er nogen, som siger, at jeg har spist et menneske. Det passer ikke. Jeg har spist mange mennesker. I stilhed naturligvis. Min mor har lært mig, at man ikke må tale med nogen i munden. Jeg kan huske som dreng, da jeg så tykkede på en nordsvensker, så råbte min mor, få den lap ud af munden, når du taler om! Jeg startede som kok i den engelske her, men de dumme britter blev irriteret på mig, fordi jeg kom levende høns ned i gryden. Jeg havde regnet ud, og så kunne de lægge hårdkogte æg. De skal alligevel have en opskrift for dengang. Man tager en missionær, kommer ham ned i gryden. Derefter hælder man 3 flasker snaps, 3 flasker gin, 3 flasker cognac, 3 flasker whisky, 3 flasker rom, 3 flasker portvin, 3 flasker sherry oveni, sætter ild under, og så skal det bare stå og snurre en halv time. Ja! Missionæren smager af helvede til, men sovsen! Jeg er meget stolt af min flåde på Victoriasøen. Den består af en meget, meget, meget fin chalup, der bliver roet af 4 mand. Det bedste jeg ved, det er, når jeg råber til den. Jeg har 2 nyheder til jer. En god nyhed og en dårlig nyhed. Hvad for den vil I først høre? Og så råber de alle 4. Den gode nyhed, alright. Den gode nyhed er, at til frokost skal de få lov til at dele en dåseøl. Og nu den dårlige nyhed. Efter frokost, der skal jeg stå på vandski. Hvorfor kommer I ikke til Uganda alle sammen som turister? Vi har mange attraktioner. Vagtskiftet for eksempel. Det er et pragtfuldt syn at se 200 soldater komme marcherende med et stort hornorkester i spidsen. De stiller sig op over for de 200, der er på vagt. Og så råber de, er I klar til afløsning? Ja, råber de. Og så skyder de dem. Hver dag klokken 12. De offentlige henrettelser har jo udsat til klokken 6 om aftenen, så folk ikke dør i varmen. De skal også se buerne i Kampala med ægte journalister, tv-fotografer og 8 af mine tidligere koner. Men de dumme kællinger, de tillod sig at fnise forleden dag, da jeg og mine ministre kom haltende og kravlende forbi med arme og ben i gips, hvor hoveder blødte og alle skreg af smerte. Det var en meget, meget alvorlig situation. Der var sket det, at vi havde holdt statsråd, og pludselig så knækkede grenen. Nå. Og nu har jeg stået her i 1, 2. Jeg kommer efter 2, 5 minutter, og vil jeg snuppe mig en dukkert i min Blackpool, trække mig tilbage til min hylde. Den er anbragt oven på en stor pæl, en bopæl. Der er en ung dame, der venter på mig. For jeg kan godt betro jer, at der er ingen piger, der klager, når de har fået af min